Jeg valgte at blive VVS EUX-elev, fordi at jeg gerne også ville have en gymnasial uddannelse, sådan så der var mulighed for at læse videre og sådan nogle ting. Og en EUX'er, de har jo egentlig de samme vilkår som en almindelig VVS'er, udover uddannelsen er længere, man får stadigvæk lønnet læreplads osv. En almindelig arbejdsdag for en VVS'er og en energispecialist er meget alsidig. Det er meget forskelligt, hvad jeg går og laver, om det er at komme ud til en kunde, hvor de mangler varme, eller om det er en renoveringssag eller en nybygssag. Det er meget forskelligt, hvad man går og laver. Ingen af arbejdsdagene ligner hinanden.